Hej og velkommen til en pack-åbning. Ja, og vi går bare i gang med den første. Hvad får vi? Får vi udmærket. Det er free packs, og Shawcross og Cole og Sissoko og... det er et udmærket pakke til det free packs. Bare klik selv. Det hele? Ja. Vil du så åbne en pack nu? Ja, så åbner jeg. Og som vi kan se, så har vi 10 packs, vi skal åbne. Så Måske lidt flere, for vi har 50 kode. ja. Og jeg samler lige GTA'er fra jorden, som du har smidt. Nå. Og vi fik duf. Og jeg er med her i dag. Link til min kanal nede i beskrivelsen. Ja, og det er Mathias. FIFA Mathias, Mathias. hvis I søger på mig. Og så har jeg et billede af mig, hvor jeg sidder i en sofa. Jeg har grå trøje på og brunt hår. Jips. 6 abonnenter. Nose pack. Så bliv skøn at abonnere mig. Det er fint nok. Fint nok. Udmærket. Men det er også bare en Det kviksælger. er også bare en pizza. Åbner du en pack? Jeg åbner en pack. Bare. No look pack. Okay. Den får vi. Det skipper det lort. Ej, ja. Lidt lort. Scott Fitness, den gemmer vi. Den gemmer vi. Kviksælger vi bare. Så sætter vi jo resten. Så bare. Lort. Og kommer videre. Til næste pack med David Alaba på forsiden, og vi får... vi Får en dansker. Så bare. Så er det Sørensen. han er lort. Den selv. Fortjener en kviksælger. Du vidste jo ikke, om vi lige havde fået Sergio Ramos. Det ved jeg, det fik vi ikke. Ups. Der fik jeg sgu en besked fra Facebook. Ja, det var fra Make It Rain. For lort. Så bare. Vi fik Scott Parker. Jeps. Det gør vi sgu. Det var vi sgu. Og Karo. Og Diakete. Okay. Han er faktisk fin nok. Udmærket. En gratis pakke der. Knæ, skud. Ja, lort. Vi fik Scolari for helvede. Ja, han er heller ikke andet end kviksælger. Så er det den tredje sidste pack. Vi får Lotto. Lort. Og Drost. Lort. Og Det hedder lort. Vi fik det vride. Det er vride eller hvad for? Ja, han er lort. Vi åbner den med Messi. Messi på pakken og Messi i pakken. Så bliver det ikke bedre. Så bliver det ikke bedre. Og vi får Messi. Så bare. Ronaldo. Nej, Messi. Ronaldo. Ej jo. His. Tæt på. Kviksælger lort. Tæt på. Kviksælger lort. Det er tæt på at få Messi eller Ronaldo. Jeps. Det er den sidste pack. Måske. Ellers åbner vi måske også måske. en penge. Nej, det tror ikke, vi gør. Så bare skipper. Og vi får lort. Har han nogle skills? Ikke en skid. Nå, lort. Super. Vi ses, så... Ja. Vi ses.